Hej, det er Hassan. Jeg skulle starte til noget badminton i dag, men jeg kan ikke rigtig komme ind, så... Ja. Fedt. Og der, jeg kan se dig. Okay, tak. Hassan. Hej. Hej, Kenneth. Hej, Kenneth. Godt, du ringede. Jamen, selvfølgelig. Det er den her vej. Lad os gøre det. Så er det bare lige rundt her til venstre. Yes. Ja. Hej, drenge. Hey. Hej. Og du kan bare klæde om her. Hej. Drenge, det er Hassan. Hej, Hassan. Godt se dig. Jeg kommer ned om 5-10 minutter. Ja. Han spiller badminton. Er det badminton? Mega fedt. Fedt, mand. Der er mange af os, der skal spille i dag også. Og du har også selv catcher med det hele? Ja. Super. Han er så lidt brun. Han sagde, som var mester. Jeg har faktisk lige købt det. Ham der, han er faktisk en af vores dygtigste spillere. Er du det? Han har været med i bandet. Hassan, vil du med? Hassan, ind i den anden her. Ja, selvfølgelig. Maria! Det er Hassan. Hej Hassan. Marie, hyggeligt. Er I med på at dukke? Ja. Vil du med herovre?